Velkommen til Radioaktiv. Jeg er værten Tine Prisma. Og med os i studiet i dag har vi professor Wulff og Dr. Sigma fra Rejsby Institut for Radioaktivitet. Professor Wulff, hvad er radioaktivitet? Jamen det var da et godt spørgsmål, Tine. Altså nu er det sådan, at radioaktivitet det er de her ustabile atomkerner, som ligesom udsender ioniserende stråling. De her radioaktive kerner, de har de her ustabile atomkerner, som jeg lige har sagt. Og hvis alle de her atomkerner har mere end de her 83 protoner, så er de altså radioaktive. En atomkerne, den er så radioaktiv, hvis den enten har for få eller for mange neutroner i forhold til det her antal af protoner. Der er også noget, der hedder baggrundsstråling, og sammenlignet så stammer faktisk omkring 20% af baggrundsstråling fra menneskets egen krop. Men menneskets sanser, de kan dog opfatte den her radioaktivitet, men det skader os ikke. Okay. Dr. Sigma, du er jo professor Wulffs assistent her på RIR. Jeg hører, du har specialiseret dig inden for et bestemt område. Ja, jeg har jo specialiseret mig inden for kroppens celler og kræftbehandling. For eksempel så kan man jo bruge radioaktiv stråling til kræftbehandling. For eksempel ved at kræftceller de kan dræbes ved hjælp af en intensiv bestråling fra flere sider. Der bruges ofte kobolt 60 i kræftbehandling, og denne indeholder både beta- og gammastråling. Ja, professor Wulff, jeg hørte, du nævnte ioniserende stråling. Ved du noget om det? Jamen altså, det gør jeg. Stråling, det er ligesom de her partikler med fart på. Og de her partikler, de slår så de her elektroner løs fra atomerne i luften, og så danser så de her ioner, som vi så har valgt at kalde for ioniserende stråling. Dr. Sigma, du sagde, du specialiserede dig inden for kroppens celler. Hvordan hænger radioaktiv stråling sammen med kroppens celler? Ja, det gør den jo, hvis kroppens celler påvirkes af radioaktive partikler, så vil cellerne mutere, hvilket vil sige, at de deler sig vildt og ukontrolleret. Dette kan medføre udviklingen af kræft. Rammes kroppens celler af ioniserende stråler af beta- og gamma-partikler de farligste, da de er mest gennemtrængende. Alfa-partikler er farlige, hvis de kommer ind i kroppen, da de er kraftigst ioniserende og ødelægger de celler, som de rammer. Dr. Sigma nævnte alfa, beta og gamma-partikler. Professor Wulff, hvad har du at sige til det? Jamen altså, det er jo tre forskellige slags strålinger. Alfa-partikler, de består af de her 2 protoner og 2 neutroner, hvilket faktisk er en heliumkerne. Så når det radioaktive stof, det udsender en alfa-partikel, så ændrer den her 2-kerne sig så og bliver til et helt andet grundstof. Alfa-partiklen, den har en relativt stor masse, hvilket faktisk gør, at den er stærkt ioniserende. Den har en udbredelse på maks 10 cm og kan bremses af et tyndt stykke papir. Så beta-partikler, det er elektroner og positroner, som betyder positive elektroner. De her elektroner, de kommer ikke fra elektronskallerne, men kommer derimod fra den her kerne. Beta-partiklen, den er ikke lige så ioniserende som de her alfa-partikler, men de er sådan mere ioniserende end gamma-partiklen. Beta-partikler, de kan bremses af et tyndt stykke aluminium eller en bog. Ja, de her gamma-partikler, som jeg lige nævnte, det er fotoner eller elektromagnetiske bølger, altså en form for energi. De her gamma-partikler, det er den mest energirige form for elektromagnetisme. Gamma-partikler, de kommer ofte i forbindelse med beta-henfald, fordi den her nye atomkerne, som dannes ved beta-henfald, har et energioverskud, altså den er exciteret. Ved gamma-henfald, så sker der ingen grundstofomdannelse. Gamma-partikler, de bremses først af flere stykker bly. Tak til Dr. Sigma og professor Wulff. Det var alt for denne gang. Radioaktiv vil være tilbage næste torsdag.